I aften kl. 21.30 starter Danmarks Radio en lille sommerspøj. For første gang udsender man stereofonisk lyd. Og ingeniør Søren Sørensen, stereofonisk lyd, det er jo for så vidt noget helt nyt herhjemme. Det er ikke mere nyt, end man har arbejdet med det i og for sig i mange år, men det nye ved det er, at man udsender det i radio. Og der er jo visse retningslinjer, som lytterne skal overholde for at få det fulde udbytte af programmet. Ja, jeg vil sige, at den væsentligste retningslinje er den, at man skal have to modtagere. Man skal nemlig have en fjernsynsmodtager og en almindelig radiomodtager. Og fjernsynsmodtageren skal selvfølgelig modtage fjernsynslyden, og radiomodtageren skal indstilles til program 1. Men, hr. Søren Sørensen, det er jo ikke ligegyldigt, hvordan disse to apparater er placeret i forhold til hinanden. Nej, det er det selvfølgelig ikke. Og vi har tænkt os at gøre det sådan, at vi udsender stereoprogrammets højre kanal over fjernsynet og venstre kanal over program 1. Og derfor skal fjernsynsmodtageren selvfølgelig stå foran tilhøreren til højre og radiomodtageren foran til venstre. Og i øvrigt er det sådan, at vi regner med, at hvis man placerer apparaterne med en afstand på en 2-3 meter, så vil det være passende, hvis man så også samtidig sætter sig selv i en afstand af 2-3 meter fra apparaterne. Når det nu siger højre kanal og venstre kanal, refererer det så til, at normalt bliver musiklyden optaget gennem to mikrofoner, der er placeret henholdsvis til højre og til venstre for orkestret? Ja, det kan man stort set godt sige. Med hensyn til placeringen, nu er det jo sådan, at højtalerne i et fjernsynsapparat og i et vilkårligt valgt radioapparat, de ikke er ens, så den helt rigtige stereofoniske virkning bliver det vel næppe? Nej, det er jo også derfor, at vi kalder det en lille spøj, for der er ikke tale om andet end et fuldstændig uforpligtende eksperiment. Men man har jo i udlandet i hvert fald stereofoniske radioudsendelser. Det har man. I Amerika og i Sverige har man jo i længere tid haft udsendelser, og i Sverige er det altså også sådan, at man bruger to sendere for at give lytterne stereoprogrammet. Meningen med at udsende stereo er vel nok, at man skal føle sig selv til stede i koncertsalen, man skal få mere udbytte af musikken. Tror de, man på et tidspunkt vil komme ind på regelmæssigt at udsende stereo herhjemme? Det tør jeg faktisk slet ikke udtale mig om. Det er noget, som ligger op i et langt højere plan, end jeg er kompetent til at udtale mig om. Og i øvrigt er det jo sådan, at man kan jo ikke i al fremtid beslaglægge to FM-sendere, eller hvad det nu bliver, to frekvenser, for at udsende stereofoni. Det er alt for uøkonomisk en fremgangsmåde. Der findes en hel del forskellige systemer, ved hjælp af hvilke man kan udsende stereofoni over en enkelt sender. Så skal lytterne blot have en speciel modtager til modtagelsen af stereoprogrammet. Vil det sige, at man sender både højre og venstre kanal på fra samme sender? Ja, det er det. Det er akkurat. Der findes jo en lille snes forskellige metoder, ved hjælp af hvilke man kan sende stereoprogram over en enkelt sender. Det store udvalg i systemer gør jo, at man står lidt vaklende over for, hvilket man vil anvende. Det skulle jo nødvendigt være sådan, at lytterne anskaffer sig apparater, som i løbet af ganske kort tid bliver gammeldags. Derfor er det meget vigtigt, at man på international plan beslutter sig til, hvilket system der er det bedste, hvilket system man skal anvende. Og før man har gjort det, kan man altså ikke sige, at det er teknisk forsvarligt at lave stereofoniudsendelser i større udstrækning. Det vil altså sige, at det lille eksperiment i aften, det indvarsler for så vidt ikke stereoalderen i dansk radio? Nej, absolut ikke. Jamen, vi glæder os i hvert fald til at høre, hvad der kommer ud af forsøget.